alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, eller hun er her altså ikke lige i dag, men i næste video er hun det. I dag skal vi altså smage på yoghurt, to yoghurter, som der ikke er kommet frem endnu i Arla, som jeg kan se, altså Arla de har lavet yoghurter, men det er ikke kommet frem endnu, min mor hun arbejder for Arla, og det er ikke kommet frem endnu, de yoghurter, nu det er først for Norge eller sådan. De er fra Sverige, dem her. De er fra Sverige. Så, de er ikke i Danmark, kan man faktisk slet ikke få dem. Man kan ikke få dem i Danmark, så dem skal vi smage på, og så skal vi se, hvordan de smager. Vi starter med den her. Hvad er det med? Det er en yugi. Man kan godt få yugi i Danmark, men den her smag, det er, I kan også se, det står på svensk, æble og kanel. Så det er æble og kanel. Skal vi smage på den? Så er det æblekanel. Vi kan lade smage den, og den ser sådan her ud. Den er flot. Skal vi lige vende den? Ja. Okay. Sådan der, jeg tror, det er nok nu. Jeg skal bare have en lille smule, for ellers okay. Så bliver jeg for mæt. Ja, vi skal sådan noget aften. Ude på arbejdet, der tager man også bare lige, når man taste. Så skal man, det er jo ikke et måltid, man skal bare lige kunne smage. Det ser sådan her ud. Så det er jo sådan klart. Hvordan dufter det? Fast duft. Det dufter det normalt, som den der er nede i. Pære banan, ikke? Ja. Vi prøver. Vi prøver at smage. 3, 2, 1, nu. Men det smager slet ikke som pærebanan. Det er en helt anden smag, ikke? Det smager lidt som hvad smager det af? Og der er æblestykker i. Det er æblestykker i. Jamen, jeg synes, det smager godt. Der er også vanilje i, kan jeg se. Hvis man ikke sådan, kan lide sådan stykkerne i det, sådan ligesom sådan nogle stykker i. Ja, frugtstykker i, det er der i. Så er det nok ikke så godt. Men jeg kan godt lide den. Jeg synes virkelig, den er lækker. Jeg tror også, far vil synes, den er lækker. Så, skal vi prøve den anden? Citron? Ja. Så går vi videre til den sidste yoghurt. Og nu er der ikke lige så mange, men altså. Så går vi videre til den her, og den er så yugi. Og den, hvad er det med den? Den er citron, bare citron. Eller hvad? Den, bare med citron? Bare citron. Bare citron. Så den ser sådan her ud. Og den findes heller ikke i Danmark. Den findes heller ikke i Danmark. Du skal lige vende den. Ja. Bare sådan vende den. Det er fint. Så man kan bare se ikke få dem her i Danmark, så det er forstændigt. Sjældent. Okay. Det er det. Shit. Den dufter de citron. Hvis man godt hvis man godt kan lide citron, så er det en god en. Jeg skal bare have lige så lidt tid før. Tak. Jeg prøver at smage den. 1, 2, 3, nu. Og den smager godt. Ja, den smager godt. Den er ikke, den er ikke sur. Overhovedet ikke sur. Det kan vi sige. Ej, den kunne jeg godt sidde og spise. Ej, den er virkelig god. Den er lækker. Ej, den er god. Den giver 10. Den er nemlig... Den giver 10 ud af 10. Den er heller ikke, den er ikke sur. Nej. Den er god. Prøv at smage den. Den kan man godt sidde og... Den kan jeg virkelig godt lide, den der med citron. Den kan man bare godt sidde og spise. Men da jeg hørte navnet citron, så troede jeg, det ville være surt. Ja, det troede jeg også, fordi sådan er citron. Men det er det ikke. Så hvis man godt kan lide surt, så skal man ikke lige tage den her. Man har også den der syrlige ting i stil. Altså, tak for at I så med den her video. Jeg håber, at I synes, det var god at lige se det her. Det var ikke så meget, men altså, der var lige to ting, som jeg så ikke kan få i Danmark. Så tak for at I så med. Hej! Okay, så jeg har lige set det der video, lige hun har lavet med de der yoghurter. Og jeg er hjemme hos Isa lige nu, så det var derfor, jeg kiggede lige kunne hjemme, så lige smage det, fordi jeg gør sammen med hende. Men mig og Isa lige sammen, og jeg skal også hjem lige om lidt, og så skal jeg spise, og så kan det være, at mig lige kan være sammen med sådan noget. Ej, han var min nabo. så det kan være, at mig lige kan være sådan sammen senere måske. Det kan jeg lige spørge hende om, så ja. Ellers så var det bare alt for den her video, hvis ikke lige vi sådan... Kom tilbage. Det kan jeg gerne virkelig bare. Nå, ja, hej.